Vi har i dag søndag, den 4. marts. Jeg står lige her bag ved den anden indgang til det lokale tempel her i landsbyen, hvor jeg bor. Det giver mig anledning lige til at starte videoen med en update og en forklaring på, hvad der foregår i et tempel, og hvad der er af de forskellige ting her i templet. Det jeg tænker på, det er, at i dag der laver man noget, det her Bunden Kau Wat. Og Bunden Kau Wat, det vil sige, at man samler rent faktisk penge ind til templet. Templet har jo udgifter, ligesom ude i samfundet, så har templerne i Thailand også udgifter. Og templerne i Thailand er jo ikke statsstøttede. Så det vil sige, at det er befolkningen, der må spytte lidt i kassen alle sammen. 20 baht, en 50 baht, en 100 baht. Alt efter, hvad man lige har lyst til at hjælpe med. I den anledning her, der er det årstiden, der er gældende. Den årstid efter høst. Efter alle bønderne har fået lidt fred fra såning. Kig efter rismarker, høst og alle de ting, der er at gøre mål for bønderne her i Saran. Det er slut. Nu kan de slappe lidt af. Og så står vi lige foran det her Songgan. Det er thailandske nytår. Vandfesten. Og templet, jeg er tilknyttet til, eller min landsby er tilknyttet til, har i dag en festdag, eller vi kan kalde det en tivoli dag, eller vi kan kalde det bunden dag. Bunden, det betyder jo karma. Karma, det er jo det, det hele det gælder om, når vi skal fødes igen, når vi skal blive til liv igen. Og der gælder det jo om at få det stærkeste liv efter det liv, vi har her. Og det kan du kun få på en måde i thaiernes optik. Det er ved at gøre noget godt for dem og det liv, du møder i dit liv her. Det liv, du har her, det er, har du kun i omkring 80-90 år. Og der har du chancen for at kan bruge tiden på at lave bunden. Jeg tager lige en tur rundt her og ser de her ting, de har sat op. Det er jo små boder. Det foregår nærmest som et lille tivoli. Sådan at blive munk i Thailand. Det kræver, at man kommer ind i en speciel form for bygning, som er i det tilfælde her, den bygning her. Det hedder det. Der bliver man omkonverteret fra privatperson til munk. Man får skiftet navn. Man får skiftet status som menneske. Når du bliver munk i Thailand, så har du jo nogle andre funktioner som menneske, som
som er anderledes fra at være almindelig civil til at være munk. Munk kan jo arbejde i det åndelige, hvor at en arbejder, en privat person, han arbejder jo i det normale arbejdsliv. Og på den måde, der hjælper man hinanden i det åndelige og i det private. Det åndelige giver styrke til den private, til at han kan arbejde, til at han kan passe sin familie. Den åndelige verden giver ham mulighed for at komme enten godt videre, når han dør, eller hvis han har problemer i sit liv med at få tingene her til at hænge sammen, så kan han kontakte templet og nærmest bruge det som en form for social kontor, eller hjælpeorganisation, eller på anden måde støtte til det almindelige liv. Der er mange måder, der er mange, hvad skal man sige, altså, der er mange af de ting, man gør i Europa, men det gør man egentlig også i Thailand, men man gør det bare med nogle andre hjælpemidler, med en anden måde, en anden værktøjskasse. Man har jo i grunden de samme problemer, man har jo i grunden de samme opgaver som munk og som almindelig person her i Thailand, men de har bare sat hele livsmåden op på en helt anden måde. Og en af dem her, en af de måder og en af de ting, vi ser her i dag med at lave bund inde i templet for at skrave penge sammen, det ser man jo ikke i Danmark, fordi der har vi jo vores grundlov, vi har vores sikkerhedsnet, og vi har vores muligheder for at kan søge om penge, som er taget ud af vores skattepenge. Det har man ikke i Thailand, det er slet ikke opfundet herude nu på samme måde overhovedet. Så derfor vil jeg bare lige vise jer, hvordan man gør her i Thailand, kontra at være hjemme i Europa. Vi kommer hen til sådan nærmest et kontor her, hvor vi kan se, at der er forskellige folk, der sørger for, at tingene de går rigtigt til. Vi har de to lys, der åbner for himlen deroppe. Og så kan man bede her for at få bønderne ud i livet. Her smider man små mønter i forberne her, så ønsker man noget for hver mønt. Altså i det hele taget er det en måde at indsamle penge på til at få samfundet til at køre rundt. I det her tilfælde er det et tempel, der er i fokus. Og i dag er det et tempel i landsbyen, hvor jeg bor. Det kunne lige så godt være et andet tempel, et andet sted i Thailand. På samme måde som her hos mig. Men det her det er simpelthen tempelbygningen, vi har. Vi kan lige prøve at gå ind en gang og se. Over i hjørnet over er der køkken, som er tilknyttet til templet. Man kan ved forskellige festlige lejligheder sidde, og så kan befolkningen benytte det her køkken til at lave mad, til at lave forskellige aktiviteter. Og så har vi selve tempelbygningen her. Nu går jeg indenfor, og der kan man godt bare træde ind, uden at skal buk og neje og knæle og alt muligt. Der går man bare ind. Hvis man vil på en eller anden måde lave en, skal vi sige, en bøn, hvis man ønsker noget, så skal man lige ned på knæ, og så buk tre gange foran den store munk her. I det, man bukker de første tre gange, det er det samme som velkommen. Jeg er kommet. Jeg vil lige lave et par bønner. Og så går man bare i gang med at lave de bønner, alt efter lyst og behov. Alle de ting, der hænger rundt her, er jo selvfølgelig noget, der er lavet af befolkningen. Alle tingene her rundt har en betydning for den enkelte, der har hængt den op. Ligesom de figurer, der er oppe på selve podiet her i templet, der er også en betydning, en mening, en bøn,
i alle de her figurer. Figurerne er købt af private offer til tempel for at have ens ønske i sig. Og så har man den tro, at når det står her i tempel, jamen, så vil den, det ønske, man har givet, jamen, det vil bedre, stærkere og kraftigere at komme ud i livet. Så det er jo en eller anden måde, man kan sige, hvis du giver 2.000 eller 5.000 eller 10.000 baht på sådan en figur, og så du siger til den her figur, nu skal du bare sørge for, at min forretning den går godt, eller min familie har det godt, eller min madpakke smager godt, så er det det, man tror, at den har af betydning. Det er derfor, man køber den. Det er derfor, man sætter den i tempel. I dag, det er Bun Harvat dagen. Jeg er i Bandungbur, hvor jeg bor. Og det vil sige, at man laver forskellige arrangementer med Tivoli. Det svarer ligesom i gamle dage, når man havde Tivoli-pladser rundt omkring i Jylland, for eksempel, hvor jeg kommer fra. Og så lavede man penge på den måde. Og pengene her jo, i det her tilfælde her, er til at vedligeholde templet med. Det var bare lige en lille update her fra Holm i Thailand, inden fra det lokale tempel, om hvad det er, der sker, når de holder de her sindssyge fester her, han har sagt. Det er i hvert fald høj musik. På den måde, der er det jo lidt vildt. Så kan man købe noget mad, og pengene de går til templet. Der kommer dans og fester og farver. Det er det, de er ved at sætte op her. Vani pun alai kap. Vani pun alai. Vani pun alai. Pun ka. Pavet. Kap pavet. Ke ngun khao wat. Tham wat. Wat lao ti tham alai. Tham bot set. Munken her siger, at vi samler penge ind til at lave det her projekt her over færdigt. Og lører et jakbart. Og lører leje. Lører leje. Bensan. Det er gammel lang suai jo. คิดว่าได้กี่บาทยังไม่รู้ไม่รู้เป็นหมื่นท่านจะถามผมว่ามันว่าว่ามันเป็นเท่าไหร่นะที่จะมีแล้วคนที่เฟสท่านบอกว่าท่านไม่คล่าวมันได้ที่ 10,000 บาทคลาสโอเคถ้างั้นปีนี้ขอให้เสร็จเนาะไม่ว่าจะเสร็จไม่ว่าจะเสร็จเนาะเพราะว่าใกล้แล้วท่านบอกว่าท่านหวังว่าจะเซมเปิลขอหรือขอบคุณครับHan håber, at
bygningen, der hedder Port, at den er færdig her i år. Med forskellige indsamlinger, så skulle det nok kunne lade sig gøre, siger han. Så det er jo det. Det her, det går ud på indsamling af penge til det her projekt, for det laver færdige udendørsarealerne og de sidste malerier indvendigt. Det var lige en update her fra Holm i Thailand. Tak fordi I gik med, og på gensyn.